Hej, jeg hedder Celine. Hej, jeg hedder Julie. Vi vil gerne lægge den her video på YouTube. Fordi vi kan. Ja, det er nemlig rigtigt. Og ja, Julie, hun vil gerne vise... hun kan springe op i den der ting. I kan se den øverste oppe på billedet, venstre hjørne. Så Ja. det er Og Julie. nu kommer der en mand ind Gør det? af døren. Ja, kan du ikke huske ham der Niklas? Niklas. Nikolaj, eller hvad hedder han? Nikolaj. Nikolaj. Ja. Så vi siger farvel til Julie, fordi hun skal lige lave pølser, så... Ja. Nej, hun skal. Nej, hun skal lave lektier, mener jeg. Men hej Nikolas. Hej. Nu vil jeg vise jer, at jeg kan lide den her stokken. Det var da dejligt, Niklas. Du kan se mig, når jeg har hovedet op over det. Det betyder, at jeg kommer hele vejen op. Ja. Okay. Okay. Siger du klar på at starte? Ja, det gør jeg. Klar, parat, start. Det er sådan flot, hva'? Flot, Niklas. Eller Nikolaj, hvad hedder du? Nikolaj. Det var da godt. Og vi hører jo, at du Ja. er sådan lidt kærester med Justin Bieber. Ja. Ja. Nej, jeg er ikke. Justin Bieber er ikke bøsse. Nej. Du står og siger lige nu. Nej, det var Justin Bieber fans, manden. Ja, der kom pigestemmen lige fra. bøsse. Og det er han nemlig ikke. Justin Bieber har en søster, der hedder Justine Bieber. Det var det, jeg mente. Jeg mente da ikke, han var bøsse. Nej. Jeg elsker Justin Bieber. Tro mig. Jeg elsker ham bare så meget. Justin Bieber er ikke bøsse. Nej. Så vi siger farvel. Og nu skulle Nikolaj sørme gå. Farvel, Nikolaj. Og nu skulle Julie sørme være færdig. Og nu er jeg færdig. Hej. Hej. Så tror jeg, vi siger farvel. Hej.